God aften, og velkommen til, hvad fanden er det? Programmet, hvor vi lytter til jer ser, som har nogle spørgsmål om, for eksempel, hvad er græs, hvad er spalteåbning, og hvad er det ene og det andet, og det svarer vi så på, så vi så muligt ved at gå ud i marken og finde nogle folk, som der kan hjælpe os med at finde de svar, som vi har brug for at vide noget om. Og I må undskylde, hvis nogle af de personer, vi er med i aftens program, er lidt underlige. Ja. Men nu får I at se, hvad det kommer til at ske. Hej. Jeg har fået en mail fra en, der hedder Karl. Og Karl han spørger, stille og roligt faktisk, hvad en røn er. Og det har jeg også fået en mand ind, fordi jeg er så professionel, som hedder Thor Dyrmose, som faktisk er ekstrem ekspert. Og ja, jeg får faktisk jo vide i øresneglen, han er her nu. Så goddag Thor. Goddag. Velkommen, og sæt dig ned. Tak skal du have. Så nu skal du høre, jeg har jo fået en mail fra en, der hedder Karl. Jo. Og han spørger stille og roligt om hvad en røn er. En røn? Ja, en røn. Og det skal jeg så svare på. Ja, det er sådan set okay. Det der er planlæggende. Men en røn, det er et træ. Det ved I nok alle sammen. Men en røn, og den lever mest i sollys, og den skal have meget sollys. Og derfor er det en genial idé, at den lever i grøfter. Fordi så grøfter, der plejer den at være det højeste sted. Så den kan få meget sollys. Og en røn, der lever mellem 100 til 200 arter, cirka. Men i grøfter, som jeg vil fortælle om nu, det er, der er bærene på rønnen. Det var rød-orange farvet. Ja. Ja, og så vil jeg også gerne spørge dig, hvordan spreder en røn sig? For det har han også skrevet ind. Det står her, som du kan se. Hvad er en røns spredningsmetode? Jo, en røn, den formerer sig, eller spreder sig, ved dyrespredning. Og det går ud på, at et dyr går hen og spiser bærene, løber, og så skider det et andet sted, og så spirer det. Men den måde, det mest foregår på, eller tittest, hvad man skal sige, oftest, det er fuglespredning. Jamen det er fugle, der spreder, fordi røn, det er relativt højt op. Så fuglene, de går hen og spiser bærene, og flytter andet sted hen, for eksempel op på taget, eller andet. Det er så ikke så tit sker. Men et eller andet sted hen og skider, og så vokser der træ op. Jamen, jeg har sådan set gerne at sige mange tak skal du have. Det var det så lidt. Ja, og så vil jeg sådan set bare håbe, at Karl har fået alle de svar, han havde brug for om rønnen. Det var i hvert fald nogle meget relevante svar, jeg fik af min gode ven, Thor. Goddag, jeg står her hjemme ved Holger Hansen, og det er simpelthen fordi, han ikke gad ind i studiet af en anden latterlig grund, men det lader vi blive sammen. Så ja, Holger, du vil gerne sige noget om mosepors. Ja, det vil jeg. Moseporsen er en mindre busk med mørkegrøn døver karakteristisk duft. Blomsterne, altså raklerne, er uanselige og fremkommer før løvspring. Rødderne er hos ærter besat med knolde. Moseporsen kan samarbejde med svampe. Moseporsen har rødder, som er forbundet med svampe. De giver svampene vitaminer. Svampene har noget til moseporsen, som hedder hymfer. Svampen giver energi. Det er moseporsen. Svampens hymfer kan have en længde helt op til 20-30 meter. Den står i surbund og mosejord. Bladene er smalle og omvendt og æggeformede, med grove takker på den yderste halvdel. Oversiden er grågrøn med en let indrullet rand. Altså, når der står en blomst inde i bladet eller planten. Men undersiden er betydeligt lysere. Det spreder sig ved at smide nogle små grønne frø. Blomsterne sidder i enkønnede rakler med store brune skæl neden for bladene. Det var sådan set det, jeg havde at sige. Kan du ikke sige lidt mere? Nej. Jo, kom nu. Vi siger tak herfra. Tilbage til studiet. Ja, og jeg har jo fået en ny mail fra en, der hedder Olav. Og Olav, han er jo faktisk hjælper nede på skolen, som vi arbejder med. Nå, han spørger om, hvad mos er.
Og derfor har jeg fået Babe, den kække gris ind. Og jeg kan høre min øresnegl, at Babe er derude nu. Babe, jeg har hørt, du ved noget om mos. Mos, jeg er bare så sej. Og Ola har jo spurgt mig lige så fint, som du kan se der, at hvad fanden det er. Og ligesom vi hedder, du ved ikke, vores glas, der så står der, hvad fanden er det? Så jeg vil gerne vide, hvad fanden er mos. Jamen mos er noget, som der vokser i græsplæner. Og også andre steder. Og mos har en rødder. Og mos har grønne planter. Eller er en grøn plante, lad mig sige. Og mos, de har ingen rødder, som sagt. Så derfor lever de i et fugtigt sted. Og mos, den, de er bare smart. Hvordan spreder mos sig? Jamen mos, den spreder sig ved, at den har nogle sporer, som er bag på planten. Og de sporer, de er bag på planten, og de er nemmere til med vinden, og så spreder de sig videre og planter en ny, planter en ny mos. Men når de sporer der lander, så danner det noget, der er et forkim. Og forkim, det kommer senere, og det vil jeg fortælle om senere. Ja, og jeg har jo også, som du har hørt, vi har jo 2, der har skrevet ind til dig. Nå. Og en af dem, der mere har skrevet ind til dig, det er en, der hedder Anker Buchholz, som bor på Absalonvej 2. Ja, og han har simpelthen spurgt, hvad fanden er en bregne? Jamen, en bregne, det er en plante, der vokser i grøfter. Og den er grøn. Og den er smart. Hvordan spreder den sig? Jamen, bregnen, den formerer sig ved. Det er en svær forklaring, det kan tage så lang tid det her. Den formerer sig ved vindspredning. Den har nogle sporer bag på planten. Der er sådan nogle sporer, som jeg fortalte før, og dem kan jeg komme længere ind på, hvad helt præcis det er. Og de bliver let taget med vinden. Og de sporer der, de bliver dannet i noget, der hedder sporehushobe, som også er bag på planten. Det er sådan nogle rum, nærmest kan man sige. Der bliver de der sporer dannet, så planten kan sprede sig. Og de der sporer, de er meget lette, så de bliver nemt taget med vinden. Og og de der bregner, de kan kun vokse på skyggefulde steder og fugtige steder, og det er godt til det er et godt sted at vokse i en grøft, fordi der er alle rønnene, de er jo høje, så kan de blive skygget under dem. Men når de lander i de skyggefulde steder der, så, og det perfekte sted, så bliver det sådan noget, der hedder en forkim, og det er sådan, det er starten af fødslen, kan man godt sige. Det er rød nærmest. Så det er så et hjerneformet blad. Og så sidst så bliver det til en bregne ved hjælp af det. Var det du havde? Men lad os så håbe, at Olav og Anker Buchholz har fået svar på det, de spurgte om, alle de svar, de havde brug for. Og så vil jeg bare sige tak til dig, Babe. Hey, Babe, kan du komme her? Ja, så det var Babe, vi havde inde i studiet der. Ja, jeg har lige fået anskaffet en ny mikrofon, men det er simpelthen fordi, at der sidder en fremmed mand i Holger Hansens have, og han har åbenbart noget, han gerne vil sige. Så hvad? Nej. Nej. Hvad hedder du? Jamen, jeg hedder... Er der kamera på? Kan du ikke huske dit navn? Jo, jeg hedder Ivan. Ivan Lorentzen. Ivan Lorentzen? Ja. Og hvad vil du gerne... Du vil gerne fortælle noget til vores program, der hedder Hvad fanden er det? Jamen, det er fordi, jeg ved jo ekstremt meget om græs. Nå, jamen, fortæl. Det er fordi, at en græsplante, som bliver spredt... En græsplante bliver spredt på vindspredningsmetoden. Og det er en af de største... Og det der Gramineae, det er en af de største og en af de vigtigste familier ud af frøplanter med cirka 630 slægter og 9.000 forskellige arter. Græsset forekommer i hele verden og i næsten alle vegetationstyper. Der er en eller flere årige planter med en hulestrå, der er også kompakte og ofte opsvulmede bladfæstede.
det er, når bladene vokser ud af græsstrået. Så er der noget om noget andet også, jeg har lidt med i græs. Og det er... Det er bare for Græsblomster er ikke stor eller mægtig, fordi de ikke kan ses af de insekter. Fordi de insekter ikke kan ses, som skal bestøve græsset. Græsset bruger vind til at flytte pollen fra fra blomst til blomst. Og det er derfor, at græs laver meget pollen. Du må altså gerne lade være med at spise mikrofonen, fordi det går i stykker. Okay. Du kan se, at jeg er jo hjemløs, så jeg har lidt dårlige lunger. Og det er noget, som giver problemer for pollen og pollenallergi. Græsblomster nedstammer fra insekter, og der kan findes rester af blomsterbadet i græsblomsten. Det er de såkaldte svulmeskæl, der skubber avnene til siden, når pollenet skal ud. Mellem blomsten og det støvdragede og frugtknuden, det er det, der er mellem blomsten, til jeres orientering, så I ved det. Så I ved det mere enkelt. Og imellem indavnene sidder to svulmeskæl, der med blomstring vil svulme op og spærre for dækbladene, altså indavnen, fra blomsten, så den bliver eksponeret, så den kan bestøves og afgive pollen efter blomstringen forsvinder. Svulmeskællen ind, så eksporteringen ophører. Ja, så er der, som du kan se, er der et billede der af en svulmeskæl. Det er simpelthen en svulmeskæl. Og ja, jeg vil gerne lige have kameraet op igen, hvis det er muligt. Ja, du kan se, og det der svulmeskæl, det er, du kan se mellem der. Du kan se, det der, når det spreder sig der, det er svulmeskæl. Nu kom Holger sgu også i mikrofonen, det gør jeg også. Det vil jeg ikke få så meget spise. Sige tak for i dag, det har været en fornøjelse at være med. Tak til Rasmus Dagmar og Alexander Hedegaard Sørensen for at have hjulpet med det hele. Fordi der var et par stykker, der ikke lige kunne komme med. Så tusind tak til jer, og der er ikke andet at sige tak, fordi I ville kigge med. Hej hej. Jeg har fået en mail, som jeg sagde før, fra ham der, Karl, som spørger, hvad en røn? Andreas, hvad fanden har du gang i? Nej, det skal ikke sige. Undskyld, jeg lige afbryder midt i det hele, men kunne du godt spise et æble? Blomsterne, altså raklerne, er uanselige og Og her vil han gerne sige lidt om morsepors. Mosepors. Og det handler så om... ja, det er godt det her. Det gang var det sgu da ikke mig, der grinte. Nej, han vil gerne fortælle noget om mosepors. Mosepors. Ja, en mosepors. Nu kan man sikkert væk fra det.